Ho, ho, ho. Oh, chokoladekiks, helt sikkert. Kære julemand, Anton har været rigtig artig i år. Og køre knaller som 8-årig, det er måske ikke lige efter bogen, men det er fint nok. Derfor ønsker han sig en PlayStation 5. Ja, han kan få en fodbold. Og en Barbie-dukke til Marie. Vi håber, du får en god jul. Hils Rudolf. Det vil jeg gøre. Okay, det skal gå lidt hurtigt, det her. Det koster jo 60 kroner i minuttet at parkere herude. Ej, hvad fanden er det? Kære julemand, nyd din hjemmelavede gluten- og sukkerfrie kardemommekager. Ej, fy for satan. Nå, lad os se her. Kastanje, hun ønsker sig hilende krystaller. Ja, okay. Og en økologisk karamel-kaffesirup. Jesus Christ. Da vi forsøger at nedbringe vores CO2-aftryk, bedes de venligt kun bruge 100% genanvendeligt gavepapir. Shit. Ej, hvad fanden? Det er havremælk. Selvfølgelig er det havremælk. Ej, fy for satan.